Velkommen til mit værkstedshjørne her i butikken. Jeg vil høre, om I har lyst til at være med til en lille strikkeleg, strikke-hækleleg. Jeg har lavet en leg, der hedder Betragt det glas og lad det vandre. Og det er en leg, hvor vi betrækker alle de her glas, vi har gemt ude i skabet. Og som I kan se, så er jeg stor forbruger af Nescafé. De her glas, vi betrækker, kan vi jo bruge her til jul som værtindegaver med noget indeni. Man kan også, som jeg har gjort her, købe nogle små lyskæder og putte herned i. Sådan her. Meget hyggeligt. Både i vinduerne og på bordene, og hvor man nu har lyst til at få lidt lys i den her mørktid. Jeg skal også bruge dem på bordene i min strikkecafé, i stedet for levende lys. Det går jo ikke rigtig i en strikkebutik. Og så har jeg tænkt mig til sommer, at de skal stå ude i mit drivhus og lyse. At vi kan lave noget kreativt, bæredygtigt, sjovt, hyggeligt med alle vores rester. Men legen går ud på, skal jeg lige finde et glas uden en kæde i. Legen går ud på, at vi fylder vores glas med garnrester og måske lidt et enkelt nøgle nyt garn og måske lidt perler og måske en lyskæde eller hvad vi nu kunne have lyst til. Og så forærer vi den væk til en strikkeveninde. Inde på min hjemmeside med Albæk Design, der har jeg simpelthen lavet en opskrift på, hvordan kan man betragte de her glas. Nogle idéer til, hvad man kan lave, og et glas, jeg har fundet ud af, at glas er lavet sådan meget på den samme måde med, at de går ind for oven og går lidt ind i bunden, hvordan man så kan lave et fint betræk, der sidder godt fast omkring glasset. Og så har jeg lavet et lille digt, hvor der står, betræk de glas og lad dem vandre fra den ene til de andre, fyldt med garn til at betrække lige så mange glas, som de kan række. Og lad de nye glas nu vandre fra den ene til de andre. Så min opfordring er, lav nogle smukke glas, fyld dem med garn fra jeres lager, hent opskriften og digtet ind på hjemmesiden, læg det ved og giv det videre til en strikkeveninde, som jo så igen kan strikke af det garn, du har foræret, og måske har de lidt fra lager, der også kommer med, som de kan putte ned i nogle nye glas, der er betrukne, og give den videre. Synes I, det kunne være en sjov idé, så vær med til at betragte de glas og lade dem vandre. Derudover, der har jeg lavet en Facebook-side, der hedder det samme, betræk det glas og lad det vandre. Og der kan I lægge jeres egne glas ind, hvordan I har gjort, og måske en lille historie om, hvem I har foræret dem til. På Instagram kan I lægge det op på jeres side med hashtagget betragt det glas og lad det vandre. Og så kan vi se, hvor mange smukke glas vi får ud af det, og hvad vi også bruger dem til. Jeg håber rigtig meget, at I har lyst til at være med. Og endelig, del på de sociale medier, på de strikkesider, I ellers er på, så vi alle sammen kan hygge os med en sjov, kreativ, samværsskabende, hyggelig, garnreducerende, bæredygtig strikkeleg, hvor vi alle sammen kan være med og give en gave med kærlighed til andre strikkere. Så kan I have det rigtig godt, og god december, hvor jeg glæder mig til at se, hvordan I får betrukket glasene. Hej hej!